i. Rolig. Hvad synes du, Frederik? Det var en køle. Så stik du den jakke. Hvem med det her? Er du så meget køle for mig? Røg mig helt vildt. Prøv at lægge dig bagover. Ja, Lasse, prøv at lægge Kan du ikke se, så er bussen, hvor den drejer, så laver Lasse sådan der. Puff, ligger han dernede. Det er fandme en god barriere. Skal vi skade? Nej, lad ham ligge. Lad ham nu ligge, Simon. Er det derfor? Nå, Kom nu op. jeg kan ikke komme op, mand. Træk din jule, Lasse. Jeg ligger lige og krydder bedet. Jeg siger de sjoveste ting, mand. Det er helt sikkert. Hallo. Så går jeg væk med Lad os høre en julesang, Lasse. Nu skal vi gå ind til en fest. Det skal være bedst. Og så skal den være stor. Stor, det var sgu en god ting. Og ikke en lille. Jeg blev noget lille. Og slet ikke lille, men bare ikke pille, for der må gerne komme flere.